Fornyelse, det er et af nøgleordene for Dansk Oase. Og fornyelse betyder det i Dansk Oase, at vi vedkender os den arv, vi har fra den karismatiske fornyelse, som har gået hen over verden igennem de sidste 30-40 år. Et fokus på Helligånden, en ny opdagelse af, at Helligånden ønsker at møde hver enkelt og udruste os med sine gaver til at gøre en forskel og til at være hans kirke på jorden. Så fornyelse, kan man sige, tager udgangspunkt også i det, Paulus siger med, at lad jer fylde af ånden. Guds ånd fylder os igen og igen igennem vores liv. Fordi vi hurtigt bliver fyldt af alt muligt andet, har vi brug for igen og igen at erfare, at Guds ånd kan fylde os til nyt liv. Fornyelse handler også om at søge tilbage, at genopdage de rigdomme, som ligger i vores arv, i vores kirke, i vores teologi. Få det op og se på det igen og få det til at give ny mening. Så det er både at søge tilbage, men det er også at tage imod det nye, som Gud giver. Både at pudse det gamle afsøl af, men også at tage de nye ting frem og sige, hvad gør Gud i dag? Så fornyelse er både at tage imod det, som vi allerede har fået i Jesus, genopdage det, vende tilbage til den første kærlighed, vi havde, men også en forventning om, at Gud taler i dag. Han taler til sin menighed. Og vi ønsker, at folk må opleve fornyelse i deres liv med Jesus.